Hvad så guys, og velkommen til den her video. Inden videoen lige starter, så vil jeg huske at minde jer om, at jeg har droppet noget nyt merch. En af de ting, som jeg har droppet, det er blandt andet den her nye hoodie her, som også kan få som t-shirt. Det er en Antisimp Army, aka Antisimp Brand hoodie. Der er lige sådan en badge her på siden her, hvor der står Antisimp Army. Der er et fedt nyt logo her foran, og selvfølgelig sådan bagpå, så er der lige noget... Så er der lige noget gang shit med nogle to håndpistoler, så logoet ikke også. Den her, den kan man få ind på jackstyle.dk. Så er der også den her, som er en Antisimp Cigarette Hoodie. Man kan også få den som t-shirt. Den er virkelig, virkelig fed. Jeg vil i hvert fald anbefale den. Jeg er i tvivl om, hvad man skal vælge. Tag den hvide t-shirt med den her på, fordi den er rigtig fed, og den kan man style til alle mulige outfits. Eventuelt lige få et par lækre bukser, og så smide dem ned i. Når man så er i gang, kan man også lige få et par Antisimp underbukser. Alt det, det er på jackstyle.dk. Den sidste style er den her Antisimp Construction Tee her, hvor der er sådan nogle lille små byggemænd, der løber rundt, og så er jeg i gang med at fikse det der Simp logo der, fordi at jeg fik jo noget kritik for det Antisimp for nogle måneder siden. Så jeg tænkte sådan, ved du hvad, det er fint nok. Vi laver det om. Antisimp Under Construction Tee. Virkelig også fed. Guys, alt det, det dropper lige nu i mange forskellige farver, i mange forskellige slags trøjer og hoodies. Det er alt sammen ud nu. Bør ind og tjek det ud nede i beskrivelsen. Og ja, nyd videoen. Jeg synes, den er blevet mega god, og den er der mega god vibes i. Hvis I gerne vil have flere videoer, hvor der er, jeg bygger på min lejlighed, så endelig husk at skrive en kommentar og smide et stort like. Kan vi ramme 5.000 likes på den her video her? It could be pretty puck. Guys, jeg håber, I nyder videoen. Hvad så guys, og velkommen til endnu en ny video. Den her uge her, den bliver, kan man sige, lidt mere blandet end bare, at jeg skal renovere. Fordi jeg skal nemlig også over til en kamera, fordi jeg beslutter mig for, at der kommer en ny sæson ud i Call of Duty på torsdag, tror jeg det er. Og i dag er det så søndag. Så jeg tænker, at mig og min kammerat, vi holder lagen, fordi der er ikke så meget at lave lige nu. Og han er også hjemsendt på grund af corona. Så jeg tænkte bare, at vi skal da bare game, og så hygge og have det fedt. Samtidig så kan jeg også gå rundt og arbejde lidt på lejligheden, fordi at den er vi faktisk kommet rigtig langt med. Og det vil jeg også vise jer i den her video her i dag, hvor langt vi faktisk er kommet. Men ja, jeg skal bare pakke bilen, som I kan se, så har jeg... Der er pakket gamerstol, der er musemotter, der er underbukser, nogle nye nogen. Og så er der nogle skærmer bag, vi har nogle monster. Så det tegner til at blive rigtig godt. Det er ligesom sådan en klassisk LAN, dengang man var sådan noget 13-14 år, og man sad og spillede Black Ops 2, og ved, det bliver godt. Så vi skal bare sidde og game i zombies, drikke en hitdrik ud på den lang, måske også drikke nogle bajer. Det bliver voldgrineren. Så ja, jeg vil lige pakke bilen færdig, og så smutte ind til Aalborg. Vi kører ind til, skal vi se her på Benson. Fred Benson fra S&T Aalborg. S&T Aalborg. Hvad er de bedste bukser i branchen? S&T Aalborg. Oi. Klar på. Det her er til at sidde game, og den musmål, jeg har været til Benson, den passer lige. Perfekt. Han skal låne den PC, jeg havde fået konkurreret for nogle måneder siden, fordi at hans gamle skrubbel, hvordan er den egentlig? Hvor satte jeg den? Satte den store skrald? Ja. Den er altså ikke blevet gjort rent i lang tid. Og få lige nedunder en gang. Yeah. Jesus. Det er altså ikke for godt. Men så skal I bare sidde her og lage den, det bliver f***ing godt. Jeg glæder mig faktisk mega meget på. Det bliver fandme godt. Har bare sådan en factory lille musmål her. Den passer mig altså næsten lige præcis på den her også. Så jeg ved den her. Den er også meget fed. Den er også meget fed. Det kan jeg godt lide. Rabat kode Jackstyle. Jackstyle på stilsys.com. Bare 100 kroner, hvis du bruger rabatkoden. Afsted! Så er det nu! Og det nu! Jeg gad ikke til at tage mikrofon og lydkort og sådan noget med. Så har man lige sådan det her til at ligge. Og så har jeg fået den her. Den er også meget fed. Den er også meget fed. Ja. Jeg lover at sætte det her. Men jeg får lige sådan det her op en gang. Får lige videoen, når jeg er færdig. Hvad så sammen? Vi kommer op i lejligheden nu. I hvert fald guys, jeg er kommet rigtig langt med lejligheden. Jeg ved ikke, om I har set de seneste videoer med lejligheden. Hvis I ikke har det, så skal I gerne gå ind og se dem, fordi så kan I ligesom følge med i den her proces, her vi er i gang med. Men som sagt, jeg skal renovere min lejlighed, fordi når man flytter ind i lejligheden, så vil man gerne lige fikse nogle ting, især når man har købt dem. Og inden vi flytter alle vores ting herinde, og jeg skal bo her i mange år, så kan jeg lige så godt fikse det nu. Det kan bare godt betale sig. Så det, som vi har fået lavet siden sidst, det her det er køkkenet. Der er ikke sket så forfærdeligt meget. Men hvis vi går herud i gangen, så kan I se, at der er sket rigtig meget. Normalt når vi trådte ind i entréen her, så var der den her kæmpemæssige, kan man sige, åbning. Hvor der var sådan en dør her. Den er bare reddet ned, fordi at, det giver meget mere sådan i rummet, at den er fjernet. Så den har vi fjernet. Så alle fodlister i alle rum, jeg tror lige, der mangler et par stykker et andet sted, eller der mangler en hernede. Men alle fodlister er fjernet, tapet er fjernet i alle rum på nær toilettet. Så det har vi ikke gjort så meget. Men stort set alle lister og tapet er fjernet indtil videre. Mangler lidt på en værelse, og så mangler vi lidt inde på det her andet værelse her engang. Og vi er kommet i, altså nu kan folk godt begynde at spille klog i kommentarfeltet, det er jeg klar på. Fordi at vi har noget tapet herinde, vi ikke kan få af. Der er sikkert nogen af jer, der allerede begynder at skrive i kommentarfeltet nu. I kan bruge varmt vand, har jeg prøvet. I kan bruge tapetopløser. Det venter vi så på at bruge, men det sidder rigtig godt fast. Sulfo, I kan bruge skyllemiddel, der kommer alle mulige gode idéer. Og I kan bruge en damper selvfølgelig, I kan bruge en girafsliber, alt det. Altså vi har prøvet f***ing alt. Så vi må finde ud af det, ellers så har jeg også fået at vide, at hvis det her det sidder så godt fast, som det nogle gange gør, så vil man godt kunne spare det over det. Det er jo bare mere, hvis der sidder noget løst tapet, der vil kunne falde ned, når man sparer det, så vil det være den. Herude har vi også fået
for redskabet ud og sådan noget. Jeg ved faktisk ikke, hvor meget jeg har vist. Jeg tror ikke, jeg har vist noget, siden vi har pillet alt det ned, jo. Udover at jeg har streamet noget på Twitch. Den har vi også rendet ud, fordi den har lavet gips, og i og med, at vi sad og fjernede lister, så knækkede den i bunden, så tænkte vi sådan, det skal også bare fjernes, og så det her tapet, så der var tapet i den der, den der, så det har vi bare fjernet, fordi det vi ikke kunne, kan man sige. Vi vil ikke kunne fjerne tapeten uden at også smadre gips. Ej, det er sket rigtig, rigtig, rigtig meget. PT så har planen, fordi for eksempel, hvis man går på gulvet her, det giver sig rigtig meget. Men vi kommer til at bruge sådan en lille hul, og så skyder vi sådan en masse små kugler ind. Jeg ved ikke lige, hvad det hedder, jeg ved ikke lige, hvordan man gør det, men jeg har fået at vide af en kammerats far, at det er noget, man kan gøre. Og så kan man sådan udfylde det luftrum, fordi grunden til, at det giver sig jo, det er fordi, der er noget at give af, og det er jo fordi, der er noget luft imellem. Og hvis man så kan fylde den luft ud, så den ikke kan bøje nedad, jamen så har man ligesom fikset det problem med brædderne. Og det samme, det sker herover også herover i hjørnet. Men jeg tror, det er fordi, at der har været noget fugt herover, og så har brædderne udvidet sig. Den her mur her, den skulle vi også fikse, og der har vi fundet ud af, at man kan købe sådan nogle plader, hvor der allerede er bygget isolering ind i, og bygget de lag, der skal være gips. Hvor det er. Så banker man bare den ind i muren, og så har man stort set lavet en ny væg, uden man skal til at sætte et skelet op, eller noget sjovt. Det bliver godt, og det bliver mega nemt at lave. Den her, den lukker vi også af med noget, et eller andet skelet af en art, og sætter vi en spånplade indover. Meget af det her, det kommer jeg til at lave. Selv har jeg planlagt, fordi at jeg har nogle kammerater, der er tømmer og kan vise mig det. Så dem tænker jeg bare, at altså, i stedet for at jeg skal hyre en eller anden til det, så bare lave noget af det selv, fordi jeg vil også godt have fucking computerfinger, jeg skal lave noget selv på et tidspunkt. Det bliver rigtig sjovt, og jeg håber også, at jeg kan filme noget af det. Hvis jeg ikke filmer det til YouTube her, så filmer jeg det til min Twitch-kanal. Det kan godt være, at jeg lægger nogle highlights ind her der i videoen, hvor det giver mening. Men i hvert fald, det faktisk startede med, at det var faktisk sidste uge, alt det vi har lavet her, det har vi lavet på cirka 2-3 dage. Det var det, vi har fået lavet på lejligheden indtil videre, og jeg tænker da bare, at jeg vil opdatere en senere vlog. Jeg tror ikke, vi kommer til at lave så meget den her uge her, også fordi at vi venter stadig på muretilbud for toilettet af. Vi har haft møde med murer og en VVS'er, så det er vi i gang med at få tilbud på. Så meget af resten, det fikser jeg lidt selv, som er på kammerater. Vi går ud i baghavs og køber ind og sådan noget der. Det bliver nice at kunne filme det, håber jeg. Så til hvis i dag er noget, jeg gerne vil se, at vi bygger rundt på det. Ellers så er der også mulighed for at se det på min Twitch-kanal. Man kan jo sige, at jeg har 24 timer i døgn. Jeg skal gerne streame nogle af dem. Jeg skal gerne bygge på lejligheden nogle af dem. Jeg har valgt at slå de to ting sammen, så vi bygger lidt på lejligheden samtidig med, at vi streamer. Så det er mega nice. Man kan nemlig streame, mens man bliver rundt og laver ting i lejligheden og sådan noget. Jeg har ikke fået nogen morgenmad endnu. Det kan være, at jeg skulle købe noget skyr til hjem til Benson. Så kan vi sidde og få det eller et eller andet. Jeg skal lige færdig, men jeg tror ikke, han står op endnu. Så ja, jeg vil hoppe på lejligheden af, og så vil jeg hoppe over til Aalborg, fordi at det er nemlig over på den side af fjorden, vi holder lagen. Det bliver mega nice, det rum her. Jeg glæder mig. Det bliver seriøst. Det her, det er uden at love for meget, ikke også? Men det her, det bliver det største og vildeste streamrum, som jeg har set i Danmark. 100%. Sådan det. Ikke så meget pis. Det bliver nice. Der kommer til at være LED-lys, der kommer til at være Philips Hue-lamper, der kommer til at være så mange ting, der bare bliver spitsen, klassen. Så ja, det bliver godt. Og vi har også lavet et byggefirma, mig og mine kammerater. Det ser I nok lidt mere af i vloggen her måske. Her er vi stået deroppe. Så er der firmatøj! Det er jeg glad for. Så har vi fandme fået firmatøj, mand. Byggen på vores byggefirma. De ringer bare. Vi tager 2 rammer blå cola i timen. X moms. Det er jeg fandme klar på. Jeg har ikke engang fået set setupet engang. Det er det, der setup styrer fra. Jeg har fået en Blue Yeti med i dag. Fordi folk er glade over lyden i det her stilsøs headset i går. Fordi at folk de tror, man har studiemik i et 2600 headset. Hvilket man ikke har. Vi er hårdt i gang med games klokken lort. Ja, klokken engang. Hvad er klokken? Klokken er snart. Langt over hele sengetid. Og så herude bliver der lavet totalt goated mad. Rødvinsauce. Ketamin-terninger. Eller feta. Ketamin. Shit, der blev dukket på linsen. Det ser bare goated ud, det der. Kæft et meal. Vi skal tilbage til gamet. Jo, vi dropper! Vi dropper hårdt nu, mand! Hvor dropper vi, boys? Hej, velkommen til dag 2. Dag 2, og vi spiller Counter-Strike, fordi vi er trætte af at tabe i Warzone. Mig og jeg er på Benson, vi er lige... Vi har fået 2 wins, ikke? Jo, Rebirth. Nå, fik vi også 2 wins på at være dansk. Det er rigtigt. Hårdt godt. Så det er nice. Og vi har stream herover, og som altid, så laver Mods'en ikke noget. Ikke sting? Ah, okay. Som I kan se, så Freja, hun er ikke opdaget godt nok hjemmefra. YouTube. Hej TV. YouTube. Hej mor. Det er det, jeg mener. Så blev chatten lige pludselig aktiv, hva'? Så vågnede jeg op bare chat, fordi der er YouTube på. Seriøst, man. I udlætter mig bare, fordi jeg er kendt chat. Det er kun derfor. Så ja, vi chiller sgu bare i dag. Der er ikke så meget pis. Hvad hedder det? Planen var lidt, at vi skulle lave lidt på lejligheden også. Det gad jeg sgu ikke lige i dag. Det var ikke lige energi til. Men i morgen så tager jeg sengetøj med sådan noget der, fordi så skal vi hårdt game. Så torsdag morgen skal vi bare tidligt op. Ærlig, mand. Game 24 timer. Og så skal bøgehakkeren lige finde ud af, hvornår fanden i skarpet. Damn, man!
Vand i en gulag. Nå, nej. Hvad fuck var det der for en reaktion, mand? Det er sindssygt nok, du lige pæner over varme som mad. Og så kigger bare helt amok, mand. Kom med Mads med slices. Ja. Vi har altså lige været nede og hente en kodet bestilling en gang her. 24 kroner, så Madsen skal have lidt af dem. Og så er der også pizza derovre. Skal vi se, hvad der er her? 20 kroner for slice, god pris. Det er mindre, det slice er normalt, er det ikke det? Det er faktisk, de går ned på... Hvem skal pepperoni med drille? Du har fået en Det er mere end 2,5 centimeter, det der. Jo, der er smæk på. Så... Hvordan har vi det derovre? Meget, meget skidt. TGF, do it. Det tager bare lige en halv time på tiden. Skal vi ikke have en, eller? Nej. Så vi skal gå over lidt og tage en stor knald. Nej. Det er jo bare en vej, den der. Lige gennem den her. Prøv at se der. Nej. Men jeg er sgu da ikke dum. Der er sgu da bare kommet ud. Jeg tror, vi crasher nemlig i det. Vi skal lige have den her en gang. Hvad siger du, Nicky? Læs op, hvad der står i chatten. Læs op, hvad der står i chatten. 50 kroner donation for hver, jeg ikke spiser, der er tilbage til dig, Jax. Nicky, hvad for en mission du på? Hvad var det, de kaldte? Var det Branko Challenge? Branko Morgenmad Challenge? Var det sådan 4-5-6.000 donuts? Ja, med sin... Det har jeg helt sikkert! Hvor mange har du startet på? 7. Hvor mange er tilbage? 3,5. Og jeg sagde, der var 10 til ham. Vi er en gang vi kører, en gang vi kører vejen hjemme. Der er godt lidt flere, end de har sagt på stream. Du går vel om. Så sker der. Hvor mange med fingrene så? Det er vejen på en bytur, sådan. Der er meget koldt sved. Nu er der jo skært, når jeg sover sammen i 4 timer. Nu er der jo skært, når jeg sover der. Nej. Det er helt urealt, Jørgen. Prøv lige at finde posevarer, lige meget. Den bliver bare tyk. Ja, det var altså meget sjovt, at du brækker et posevarer i vejen. Stop! Ej. Ikke mig. Ej. Skal vi lære sådan her, Henning? Et hvad? Et par bukser. Så går der. Så har vi set... Mit hoved lige en lort, jo. Du bliver virkelig pisse. Pisse. Jeg har også været arbejdsbukser. Jeg skal lige skaffe som bygge. Sig mig, den krympede i vask, eller jeg er bare blevet fed. Jeg kan stadig lige på bonus der i går. Øj, hvad er det for en underbukser? Jesus, okay. Nå, det var ikke dem, fuck. Tingst. Jeg har altså tænkt en masse fra skifte. Hvad har du på underbukser? Total marketingsfail af mig, men så har jeg bare Tommy Hilfiger på. Antisimp, mand. Linkebio. De alle sammen var i tørtonen, der skulle have underbukser på. Ja. Og ikke bare med nøgen klodser ud til tørtonen. Jo. Ikke et hus, hvor der bor mine forældre. Der er knæbeskytter i også, når man skal ned. Og puder. Ej, hvor sygt. Det kan altså noget. Det er salg, hvis folk de vil have det, så hvis der så er en håndværk ude i, på tuben, der tænker, det ser fandme fedt ud, det der. Det skal jeg bare bede om. Så er jeg altså også for håndværket til hende. Klæder du mig? Ser godt ud? Du ser fandme godt ud. Du ser fandme mere godt ud. Stip mig. Fuck, det er fedt, mand. Det er altså bare godt ud, det der. Jamen, prøv at se her. Bukserne. Byen Boys byggefirma. Så tror jeg så selvfølgelig også bagpå. Der er også, vi har lige fået en print om bagpå, det var lige fikset igen. Men gutter, skriv da ned i kommentarfeltet, hvis vi kan sætte det til salg, for det er over i fandme. Vi har lidt en idé om, at så alt overskud herfra for det tøj her, hvis vi begynder at sælge det. Så skal vi investere det i content, og så skal vi ud på nogle fucked up ture. Der er ikke i hegnet, til Ibiza, festmester book. Men mindst 3 gange om året. Ja. Det er jeg fandme klar på. Er I frisk i dag? Nej. Det er en ny ting, sådan på reverbanden, så parkerer man ved taxapladserne, sådan en tyr. Prøv på den der. Den er ikke sjov. Jesus, mand. Jeg sidder fandme også helt nede på asfalten. Sæt jer plads! Fuck jer alle sammen. Det var fandme noget af en overhaling med oppen. Så vi har fået lov til at låne en af de helt fede biler nu, fordi mig og jeg og Benzer, vi skal ind og podes. Sådan skal det gå, når man skal på arbejde, så er det krav, at man har en negativ coronatest, og vi har ikke corona. Ja, det er også krav, når jeg skal på arbejde. Så jeg skal, når jeg sidder derhjemme alene og streamer, så skal jeg være negativ. Ellers så smitter jeg hele chatten. Jeg spiller en stor for ham der. Fuck, han er kæmpe ham der. Ærligt.
Man månebil. Altså bare voldsom den der. Har du så sneakers? Det går nok. Den koster måske 500 om året, den her ejer. De andre der, de er på 100.000. Koster 40 kilo om måneden. Koster 1500 i hvert fald. Lokation Ræber Bandsgade! Bomber! Lige nu så tjekker! Skud ud! Skud ud! Brownouts! Byens bedste donut! Så det er på særlig, så er en duo. Klokken er 7 om morgenen. Det var vildt lang. Jeg er lidt halvstiv. Så ved man, at det var godt lang. Tak fordi du så med i videoen. Håber vi får med næste. Håber I har nyt vloggen. Husk at tjekke den nye merch ud. Ned på skolen. Tjekstol.dk. Antisemt.dk. Det var hårdt godt lang. Husk at følge med på min Twitch-kanal. Twitch.tv. Tjekstol. Den ligger også ned på skolen. Peace.